gennemført. De havde heller ikke moderne musik dengang, så det er fint, og det skal være i konspil, så der brager. Sådan her. Ja, det må du så lade. Det rigtig spil på Aarhus. Ja, det kunne jo. Ja, vi... Kom. Det er jo så fantastisk, for jeg garanterer, det er jo så fantastisk for os mennesker, for vi har muligheden for at kunne skabe noget indre i en. Og I har allerede nu, garanteret taget indmarsen. Det er også en måde at kan opleve, at man starter et bryllup. Og I slipper for at synge. Det var også noget, der var godt, ikke? Ja, sådan er det er ikke planlagt, ikke? Som sagt, Yvonne Harpe har ønsket at få en kirkelig vielse. De er borgerligt hvide, men de starter først med en bøn. Vor kære, mægtige himmelske fader, vi kommer som en langdansergruppe frem for dig i denne stund, her i Sankt Peters Kirke. Vi takker dig, fordi du har beskyttet os, og der ikke er sket nogen uheld, som har gjort, at vi må være i sorg over tingene. Fader, vi er dig taknemmelige for det liv, du har givet os. Vi er også taknemmelige for vores familier, og tak for alt, hvad du giver os i dagligdagen. Fader, vi beder for vores kære derhjemme, at du også vil beskytte og bevare dem. Ligeledes vores regering, vores kongehus, at du vil holde din hånd over, at de må lede os i retfærdighed. Fader, vi har en stor bøn i, at du vil være med vores medsøskende rundt i verden, som i øjeblikket er udsat for katastrofer og på anden måde må lide nød, vil du lade dem mærke din hånd og lade dem være hos dem. Fader, vi overlader os i den her stund til dig og siger dig tak for, at vi kan være samlet, og det gør vi i Jesu Kristi navn. Amen. Der er jo en lille historie på, at I har valgt at være her i dag. I var jo en tur i Amerika sidste år, og I havde sådan en speciel ønske om at blive viet derovre. Fordi I er sådan lidt trikkelige typer, der troede, I kunne gøre det ligesom Elvis Presley. Det er jo jeres store fans, ikke? Det er rigtigt. Ja. I undersøgte også, om I kunne blive gift over. Ja. Men det kunne I sådan set ikke. Nej, det kunne I ikke, nej. Og hvorfor tror I ikke, I kunne det? Jeg kan godt lide at forklare det, jeg ved det. Det er fordi, vi, der er til stede her i dag, skulle have den oplevelse og se at det bliver. Så jamen, Det er rigtig godt. Skriften står der, at Herrens vej er uansagelig. Og det må jeg jo nok sige, at det var det. Jeg har jo ikke, vi har jo snakket flere gange om at tage med en tur herned, men det er ligesom, det har ikke passet i programmet, og så sker det her. Der sker intet under Guds himmel, han ikke ved noget om, som er godt for os. Og derfor får vi den her oplevelse, og jeg er virkelig glad for, at I har valgt det. Der er ikke noget forkert i at blive borgerlig viet, men tager vi skriftens ord, og derfor er der ikke nogen, der skal sætte sig for trukket, fordi de er blevet borgerlig viet. Borgerlig vielse, det er, hvor man laver en fællesskabspagt for øvrighedens skyld. Det er for, at de kan holde styr på os. Men når skriften taler, så siger den, at der er kun ét ægteskab, som er lovligt over for Herren. Det er egentlig hans kirke. Og det er uanset om den hedder den ene eller den anden, men det skal foregå på en bestemt måde.
den har I nærmest ligesom kriblet jer, I gerne vil have. Og hvad kan jeg så sige? I nåede at opleve den. Så jeres ønsker er blevet opfyldt indtil nu. Se, nu skulle der have været spillet en Elvis-sang. How great you are. Det er, hvor fader vi siger, hvor stor han er. Dem af jer, der kender den, lad den spille inde i jeres hoved, fordi det er også en måde på at kan opleve tingene. Men det er fantastisk. I har været gift i 47 år. Borgerlig gift. Og bliver snart 48 år. Det er jo fantastisk. Det har noget med, det jeg kommer lidt ind på. Jeg udsatte vores gruppe dernede ved at sige til dem, væk fra mine uger. Og der gik panik. Panikken kom. Men jeg skulle bruge et eksempel i dag, og den har jeg fået, fordi når vi taler om empati, så har det noget med følelser at gøre. Vi er hævet over alle dyr. Det kan godt være, at vores lille vores hjemme gange vi giver os lige en lys, når vi beder om det, men det er noget, den lærer sig selv til at gøre, når vi siger. Men mennesket har fået det mest fantastiske, at det fik lov at komme ned på jorden, fordi det er en del af vores prøvelser. Det er følelser. Uden følelser kan vi ikke få nemt ting. Så det var en af de største gaver, han gav os med hernede på jorden. Fordi igennem den kan vi bygge kærligheden op. Og det er det, som vi erfarer, i hvert fald for jer i dag. Det gør de andre også, der sidder herude. Men især for jer. Og så fik vi en ting, der for mig er det aller vigtigste, vi fik lov hernede. Fordi der skete noget i himlen. Der skete det, og det kan I læse om, når I kommer hjem, jer der har en bibel. I åbenbaringens bog, Johannes åbenbaringens bog, der står der blev krig i himlen. Der siger man krig oppe, hvor der var himmelsk. Ja, der blev en udstillingsløb deroppe, fordi planen var nemlig det, som vi er i dag. Vi har fået en krop, vi har fået lov til at kunne føle. Vi kunne ikke skille tingene dengang. Vi var hos ham. Så der blev en lille strid om det. Det var far og søn, der kom i lidt klammeri der, men faderen var størst. Lucifer, han måtte afsted hans søn. Og der står også i skriften, han har smidt herned med sine engle rundt omkring os. Mange ting, der bliver påvirket hernede, det er han med i. Men vi har også fået at vide, at der kommer en dag, hvor det er overstået. Vi har fået vores handlefrihed. Prøv at tænke på, hvad I oplever hver dag ude, når I ser tv, eller hører radio, eller er sammen med nogen, hvor vi hører mennesker, der bliver undertrykt, der ikke får lov til at have lov til at bestemme over sin krop, for eksempel. Eller hvor de vil tage hen. Hele tiden er der nogen, der er undertrykt. Det er der også i Danmark lidt for toppen af vores skatter, men det er ikke på den måde. Vi er ikke presset på den måde, at vi ikke kan få lov til at tage det. Det, der så ligger bag ved det, det er, som vi havde en lille studie om i nat, der er jo konsekvenser ved alt. Så hver gang vi gør noget hver især, så er der en konsekvens. Alting har med årsag og virkning at gøre. Sådan er det nu en gang. Når jeg nu også tager det med, så kommer den sidste del. For vi er jo ikke nogen fortabte mennesker, nogen af os. Og det er jo jeg nu her i den sidste prøvestand i jeres tilværelse. Aldersmæssigt. Jeg kommer kun lige ved at nævne det ord, ikke? Det er, der er sat en plan for, hvordan vi kan komme tilbage til vor himmelske fader. For vi kommer ikke bare tilbage. Det er gennem Kristus. Og det skal vi have for øje, at uden den vej kommer vi ikke til faderen og er samlet. Men vi var, som der står nogle steder, vi kendte hinanden i forhold til på et eller andet plan. Jeg synes alligevel, Fransen, at du, da de er fans, giver en lille nummer herovre. Så du må godt trykke den.
er så svært at holde benene rundt. Ja, men... Sådan er det. Så er der en dans. Ja, det er bare dans. Ja, så det var øjeblik. Hej. Ja, det var godt. Noget af det allersmukkeste, står i Bibelen, det er faktisk om kærlighed. Det står i Paulus første brev til menigheden i Korinth. Da Jana hun døde, var der en, der citerede det her fra skriften. Og dem, der var til stede, de sagde, det var en fantastisk tale, han har lavet. Den har han vel lavet, den tale. Den skrev Paulus. Paulus skrev det der. Og han taler nemlig om kærlighed. Vi kan jo sige, at Paulus, hvor fik han det fra? Så fantastisk ord. Var han inspireret til det? Vi kan prøve en gang, fordi det er jo det, der er vigtigt. Vi tager den helt fra teksten. Kærlighed er tålmodig. Er mild. Jeg begynder allerede at mærke, det er noget, vi er vant til. Det der, ikke? Ja. Er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler heller ikke. Og bilder sig ikke noget ind. Den gør intet usyndigt. Den søger ikke sit eget og hisser sig ikke op. Bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uretfærdigheden, men glæder sig over sandheden. Den tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. Kærligheden hører aldrig op. Når I med de her 7-48 år har holdt sammen, så må der være kærlighed i jeres liv. Så det er ikke den, vi skal bestride i dag. I dag bekræfter vi. Jamen, det er jo dejligt. Og så ud af den kærlighed har vi fået 4 børn med. Ja, jeg skal ikke gøre mig for, hvordan... Men I har fået 4 børn. Det er så lidt ærgerligt, at I kan være i dag. Men der kom jo så den lille hilsen i går, alt vel derhjemme. Anne fik talt med jeres datter om aftenen. Så det er jo godt. Så de tænker i hvert fald på jer i dag. Noget af det, der altid er svært for os mennesker, det er, når vi begynder at have været i strid med hinanden, så er vi grimt til at holde ved den strid. Vi er ikke parat til at tilgive. Er man troende, hvad jeg tror, alle er her, og er det ikke alle, det er det, det er så deres personlighed. Så ved vi jo godt en ting. Hvordan vil vi kunne bede om tilgivelse af vor himmelske fader, den der vi står overfor, hvis vi skal stå og så sige, at vi tilgav ikke det og det og det. Og vi kommer ikke videre i den åndelige verden, uden at vi får gjort rent på. Der er ikke nogen, der kommer til at gå videre, som har noget imod hinanden. Kan I godt se en svær opgave, vi har her? Så I får travlt, når I skal hjem og tilgive mig for i dag. Så det er jo noget, der skal bygges fra. I kommer ikke derop og møde mig. Nu er det jo bare det, at jeg er lidt ked af det, Hardy. Fordi
skulle spille en melodi for dig. Men jeg har løsninger på alt. I har jo købt, var det 6 eller 5 flasker champagne. Vi tager en stille time oppe hos mig på mit værelse, tager et lille glas, jeg drikker hele flasken, og så hører vi den musik, som I skulle høre, for I får musikken. Den får I med hjem også. Mindes du en bestemt sang fra jeres ungdomsår? Det gør jo Rønne i hvert fald. Den hedder Without You. Den kan du godt. Kan du også huske, hvem der sang? Nej, det hæver. Jeg hjælper. Harry Nilsson. Rigtigt? Kan I høre melodien? Without You. Det er der en erklæring, som man kan tage til sig. Sådan tror jeg, vi alle har det med vores partner. Vi er ikke glade, når vi ikke har den anden halvdel, som skal betale ham. Den dag, vi forlader vores moder og fader, går hen og bliver forenet, der er vi pludselig blevet et kød. Og hvad Gud har sammenføjet, hvor intet menneske er. Det er jo der, vi får den forskel i den borgerlige, som jeg snakker. Og jeg tror, dybt ind i jer, rent åndeligt, piller det nøjagtigt det frem ved de ord her. Og det er jeg behov for at få den sidste tid, hvor I er sammen. Kærlighed. Det er et dejligt ord. Det er ikke helt det samme som at elske. Det er 2 forskellige ting. Det er stort, når vi siger til nogen, jeg har kærlighed. Jeg oplever jo også på sådan en tur som den, vi har været igennem her, fordi nu er det 6. gang, vi er afsted. Jeg fornemmer, at der har været en god stemning mellem jer alle sammen. Jeg har ikke fornemmet nogen stridigheder. Diskussioner skal man altid have. Det er noget, der hører sig med i det, ikke? I har jo også haft jeres småspænderier gennem morgen. Det kan ikke undgås. Vi er mennesker, og vi begår fejltrin efter fejltrin. Men evnen til at kunne ændre på tingene. Igen, vi har vores frihed til at vælge. Vil vi strides, eller vil vi gå i seng om aftenen, give hinanden en lille kys og sige, det der skete i dag, det ligger vi bag os. Nu tager vi søvn. I søvn heles vores krop, så vi kan starte en god ny dag. Kærlighed ophører aldrig. Jeg vil godt bede jer om at komme herop. I skal nok få papirerne, så I kan se, hvad jeg taler om, at der bygger. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det som mand og kvinde. Det er her 2 blandt andet. Og Gud velsignede dem. Og hvor Herre Jesus Kristus siger i Matthæus 19, 4, 6. Har I ikke læst, at skaberen fra begyndelse skabte dem som mand og kvinde? Skabte. Og 2 skal blive til 1. Derfor er det ikke længere 2, men 1 kød. Hvad Gud har sammenføjet, må et menneske ikke adskille. Så tilspørger jeg dig, Hardy Gronemann. Vil du have Yvonne Gronemann, som står i tid, til ægte hustru? Ja. Jeg var klart og tydeligt, tak. Vil du elske og ære hende, og leve med hende i både medgang og modgang, i hvad lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer som ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer. Ja, det har jeg gjort det før. Ja, det har jeg. Så vi kan godt sige, at den her bekræftelse her, den er kommet til hvis den skulle være sådan. Men det er jo dejligt alligevel. Godt. Lige så tilspørger jeg dig, Yvonne Gronemann. Vil du have
Hardy Brunemann, som hos dig står til sin ægte mand. Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jeg, som ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jeg ad. Ja. Så giv en anden hånd på det. Ja. Det var godt. Har vi husket at betale kirkeskab? Ja, det var en god idé. Det gør vi næste gang. Eftersom I har lovet hinanden at vi leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet for det, for Gud og for os, som er til stede her, så har I givet hende hånd på det. Så forkynder jeg jer i Guds navn, at i jeres ægteskab er fuldbyrdet. Amen. Så var det jo, at vi skulle have spillet en hel masse musik, men som jeg siger, vi har jo altså muligheden. Det er jo ikke noget problem. Det får I senere, ikke? Så, det er dejligt, det her. Nyd den stund. Det er jo derfor, I er kommet. Helt videre, som vi gør hele. Godt til jeres hatte af. Ja. Så velsigner jeg jer i vor Herre Jesu Kristi navn, at I må få et godt viderebringende liv, at I må leve i fred og fordragelighed og nyde hinandens selskab. Og Herren vil tilskikke jer således, at I må leve i et sundt liv og blive forskånet for mange af de ting, der sker rundt om jer. Herren elsker jer. Han har elsket jer fra begyndelsen af, og han vil fortsat elske jer. Men han siger alligevel til jer, pas på, denne verden har mange faldgrupper, og vil I igennem den overveje nøje, hvordan I vil leve jeres liv. Og Herren velsigne jer i Jesu Kristi navn. Amen. Se, nu skal vi jo have lavet, at I skal skrive under her. For jeres ægteskab. Og jeg behøver ikke at sige, at I skal gå til øvrigheden, når I kommer hjem. Det har I jo allerede startet med. Så vil vi godt have, at I kommer op og skriver. Skal vi stå på os?
vegne af Yvonne og Harald vil jeg godt sige tak, fordi I ville deltage i dag i denne her spirituelle oplevelse. Men lige så snart, jeg ved ikke om vi gør det nede ved bussen, eller vi gør det hjemme, det vil måske være godt, at vi Gør det nede i bussen, ja. vi gør det nede. Ja. Og ellers går dagen med, at vi skal ned og danse i en hal. Men det er jo så første gang, at det sker. Lad os så se, hvordan det går. Det har været dejligt. Jamen, vi kan faktisk gå derned nu her, stille og roligt, for lige at vi viser, at vi er her. Ikke? Og så kan vi jo så sige, at I får lov at gå ud nu her alene, og hvor vi har rejst os op og siger, tak fordi I er bedst. Vil sammen med os. Jeg tror faktisk, jeg har glemt den hjemme på hotellet.